Velkommen til Frevers Verden. I dag skal vi til Cuba. Jeg er blevet så inspireret af romanen Vor mand i Havana, skrevet af Graham Greene i 1958. Det er en satirisk roman, der handler om den engelske efterretningstjeneste. Jeg vil ikke afsløre detaljen, men han er rent faktisk støvsugersælger. Det er en vidunderlig roman. Der er nogen, der synes, den måske er lidt gammeldags, men det er den ikke. Den er smadhamrende moderne. Og hvorfor så lige Cuba? Og hvorfor kom jeg i tanke om det? Det gjorde jeg. Fordi Cuba er det sted, hvor man siger, at daiquiri'en blev opfundet i 1900-tallet. Så vi skal nemlig have jordbær daiquiri i dag. Jeg må nok indrømme, at jeg på forhånd har lavet isen her. Den er knust i vores maskine. Jeg har ikke sådan en fancy slush ice maskine her på landet. Så det bliver på denne her facon. Så skal der noget lime juice i her, så skal der grenadine i, og så skal der noget rom i. Jeg har ikke noget hvid rom, jeg fik ikke købt noget, men jeg havde en lille chat brun rom her, så det går nok. Så skal der have en ordentlig gang shaking her, sådan her, de siger mindst 15 sekunder, så der går lidt lang tid, ej gør der ikke, men jeg tror snart, vi er ved at have det overstået. Og husk nu at holde på toppen her imens, så det ikke begynder at drønne ud til alle mulige sider. Så har jeg pyntet et lille glas med lidt jordbær, og så hælder vi op her. Og her er den, min jordbær daiquiri, en lille let og lækker eftermiddagsdrink. Så jeg siger bare skål og adios.